Så Søren, at starte. Han er færdig. Kom nu sønnen. Bare lige ind i halshullet. Åh, sat. Hold kæft, det ser godt ud. Jeg er i gang, bare fyr løs. Det er bare tændbane. Du kører bare. Ej, det er ikke alt det her. Til siden med dig så. Okay, man måske rimelig meget. Hvor satan det? Ej, hold kæft, mand. Hold kæft. Jeg flækket med ham på ham. Ja, fanden, jeg tror også, han har fået noget, han ikke kan tåle. Det ligner sådan en gang bæksemad. Ej, sådan bare der stå. Ej, sådan lad være. Sådan.